til Jan Schmidt, og han taler en cirka en times tid om viljen og vandens magt. Det er bedst med spørgsmålet bagefter, det vil jeg sige. Og der er bagefter et kvarters, eller 20 minutters pause. Det er pause bagefter, så det er lige snart. Og så er der skulle lave ud på programmet bagefter, ikke? Ja, det er lige hjemme for. Tak skal I have. Ja, jeg skal mit foredrag her i aften for viljens og vanens magt. Og hvor vi skal se på, hvad kan man egentlig gøre med viljen. Og vi skal se på, hvad viljen er for noget. Hvad er den for en størrelse, og hvad kan man ikke gøre, og sådan nogle ting. Når vi studerer Martinus' åndsvidenskab, så får vi at vide, at vi er et med Gud. Og det kan jo nok komme bag på rigtig mange, fordi at Gud er fremmed for mange mennesker. Og Gud er noget abstrakt. Hvis man overhovedet tror på, at der eksisterer en Gud, så er det for mange noget gådefuldt. Og noget fjernt. Hvordan kan vi være et med Gud? Det er jo sådan, at Martinus har vist her på hovedsymbol en illustration af verdensalget. Egentlig alt, hvad der eksisterer. Man kan sige, at det er et billede på guddommen. Og det er samtidig et billede på hver enkelt levende væsen. Og altså, den hvide farve, hvis man kan kalde hvide farve, stjernesymbolet inde i midten, det skal så symbolisere Gud og alle de runde hvide cirkler, kugler, som man kan kalde dem. Det skal så symbolisere alle de levende væsener, som der er uendelig mange af. Og de seks farver, det er seks bevidsthedsenergier, man kalder grundenergierne, som svarer til seks naturriger, hvor vi kender til planteriget og planteriget og dyreriget. Og derudover forklarer Martinus, så er der tre åndelige verdener også, der er ikke en menneskerige, visdomsrige og en guddommelige verden. Men vi oplever jo ikke rigtigt, typisk ikke, at vi er et med Gud, og vi oplever heller ikke, at vi er et med hinanden. Men det er lidt, fordi vi også er et med os selv, og vi oplever jo verden igennem vores egen bevidsthed, vores egen sanseapparat. Og der er vores sanseapparat så sådan, at vi ikke rigtig kan mærke, at vi er et med Gud. Og hvorfor kan vi ikke mærke, at vi er et med Gud? Det er der en god grund til, fordi at det er simpelthen, fordi der er behov for kontraster. Fordi når vi er evige væsener, så for at kan få en evig tilværelse, for at kan opretholde en evig tilværelse, så bliver vi nødt til at opleve kontrasten med på den ene side i lange perioder at opleve, at vi er et med Gud, men også i lange perioder at opleve, at vi ikke er et med Gud. Hvorfor skal man så opleve, at man ikke er et med Gud? Ja, altså det er jo dels kontrasten, for at vi overhovedet kan opleve noget, så skal der kontraster til. Og dels så er der det her med, at det der med at opleve at være et med Gud, det kan man faktisk blive træt af. Det er jo mærkeligt, kan man tænke sig, fordi at hvis vi tænker, at Gud det er et væsen, der er almægtigt, alkærligt og alvist, så er det jo noget, de fleste vil sige, det må være vidunderligt. Og det bekræfter mig og Martinus jo også, at det er det også. Det er det højeste lys, den højeste salighed, man kan leve i. Det er den højeste fred, det er den højeste lykke,
det er egentlig det egentlige liv og oplevelser at være et med Gud og et med alt. Men hvorfor kan vi så blive trætte af det? Og det er simpelthen samme princip, som Martinus sammenligner det med noget jordnære, da vi kender til, at hvis vi får vores livret hver eneste dag, og vi aldrig skulle spise andet end vores livret hver dag, så ville der ikke gå ret lang tid, før vi ville råbe og skrige efter noget andet. Så ville vores livret, den ville blive kedelig, den ville blive ikke noget, der var rart. Og på samme måde er det med det højeste lys. Det, Martinus siger jo, der er to slags goder i verden, fordi der er alt det, vi kalder det onde, krigen og ulykken osv. Og det er i virkeligheden et ubehageligt gode, fordi at det er grundlaget for det behagelige gode. Men der er en anden pointe, og det er, at det, vi kalder det ubehagelige gode, det er faktisk ikke et ubehageligt gode hele tiden. Altså man kan sige, at det behagelige gode, det er uselviskheden, og det ubehagelige gode, det er selviskheden. Og hvorfor synes vi, at uselviskheden, det er et behageligt gode? Det er fordi, vi er rigtig, rigtig mæt og træt af selviskheden. Den har vi oplevet virkelig til mættelse, til overmættelse. Vi har oplevet alle de her lidelser, det fører med sig. Tidligere, der var det sådan, at hvis vi tænker på vikingerne, så var det jo ikke sådan, at man synes, at man længtes efter at leve uselvisk. Nej, der var den stærkeste og den største livsoplevelse, det var jo, at man kunne plyndre, og man kunne have, og man kunne voldtage. Og det var jo ikke noget, man synes var, at vikingerne synes, at det var forkert, eller det var ubehageligt, men det var da den største livslykke. Og det er jo rent faktisk det, der sker, at man bliver mæt af uselviskheden og længes mod selviskheden. Så selviskheden, den bliver faktisk i starten et behageligt gode. Det bliver den, der gør, at det er det, vi længes efter. I salighedsriget, der er det faktisk Luther minder om vores selviske tilværelse tidligere i spiralen. Der opleves det i det højeste lys, fordi vi ser, hvad var meningen med det hele, og det hele er udfriet fra alle lidelserne. Så nu er der kun den allerhøjeste lyksalighed i det. Og det er altså, det er altså grundlaget for den allerstørste salighed i universet, det er, at man kan genopleve selviskheden, men som det, han Martinus kalder guldkopier, altså se med det fra det højeste lys som er kosmisk bevidsthed. Og det er altså hele grundlaget. Vi er ubevidst i denne enhed. Og det er altså noget, vi selv har vildt. Og så er vi jo altså til at være ved det her med viljen. Fordi det hele er drevet af alt af liv, er drevet af længsel. Og længsel fører til, at der er noget, vi vil, og der er noget, vi ikke vil. Og på den måde, så er vi på vej til at blive kosmisk bevidst i denne enhed igen. Og vi er evige væsener. Evige væsener, det er ikke noget, man kan blive. Det er noget, man er. Og vi befinder os på en måde, kan man sige, midt i evigheden. Men det giver heller ikke rigtig mening, for man kan jo ikke måle evigheden. Men vi har en evighed bag os, og vi har en evighed foran os. Så vi kommer faktisk aldrig videre. Heldigvis så oplever vi det som om, at vi hele tiden kommer videre. Og det er jo så den paradoks, der ligesom er. Fordi på sin vis, så kommer vi ikke videre, på anden vis, så kommer vi videre. Og så er det at sige, at jamen, vi skal nok blive kosmisk bevidst i denne enhed igen, når vi vil. Så det er altså noget af det, vi kan bruge viljen til. Se, bag ved viljen, der er der nogle viljeførende kræfter. Og nu går vi lige ned i sten og stoffer, fordi det er min yndlingstegnserie.
Og det er så Sten, han er 6 år, og Susie er han ikke så glad for, og de er ikke så glade for hinanden i det hele taget. Og så siger Sten, dit hus ligger derovre. Skal jeg tegne et kort til dig? Jeg skal ikke over til mit hus. Du skal altså sandelig heller ikke være her. Jo, indtil min mor kommer hjem. Hvad? Hvem siger det? Min mor og din mor. Tror du, det er noget, jeg har fået på? Tror du, jeg har lyst til det? Okay, men mor siger, du skal blive i haven. Du vil ikke komme ind i huset. Det har din mor ikke sagt. Ja, jeg synes, den var meget god, fordi at, det er jo sådan et jordnært eksempel på viljeførende kræfter. To viljer. Vi kan jo selv ikke vide, om Sten har ret, men jeg tror nu, det er Susi, der har ret i det her tilfælde her. Se, og nu er jeg allerede gået lidt rigeligt i gang, men altså, jeg har skrevet nogle punkter om foredraget, formålet med foredraget. Vanens magt, den virker på godt og ondt. Og de kosmiske analyser, de giver indsigt i vanens magt, og så får man viden, du kan bruge til at bruge vanens magt bevidst, og til at afslutte dårlige vaner og indføre gode vaner, og så dybest set omskabe dig selv fysisk og psykisk med tiden. Vi skal kigge på, hvordan bliver man genialt god. Det er faktisk det, man skal blive. Det tager altså noget tid, hvis ikke man har trænet i tidligere liv. Ellers så tager det lang tid, men altså vi har evigheden til det, så vi kan nå det uendelig mange gange. Og hvordan skiller man sig af med dårlige vaner? Og hvad er overhovedet formålet med dårlige vaner, hvis Gud er alkærlig, alvis og alvægtig? Og det var det, jeg tog lidt forskud på med de indledende ord. Fordi, at hvad er dårlige vaner? Jamen, i virkeligheden mange gange bare dem, vi er trætte af. Altså, vi er trætte af, at vi bliver så hissige, måske. Det kan være, at vi bliver trætte af det. Eller vi bliver så bange. Men både evnen til at blive bange og til at blive hissig, det er jo noget, vi har haft med fra dyreriget. Det er jo glimrende. Det er jo ikke så godt, hvis tigeren ikke kan blive hissig. Så kan den ikke få noget at spise. Og det er ikke særlig godt, hvis de dyr, der bliver spist, hvis ikke de kan blive bange, fordi så kan de ikke stikke af, og så kan de ikke redde liv på den måde der. Og det er jo noget, vi engang har længtes efter. Og dyreriget er det hele taget rimelig paradisisk. Det er ikke så hård en slavetilværelse, som det er for mange mennesker, fordi dyrene er i det store hele fri og kan gøre, som de har lyst til. Det er kun lige, hvis de er uforsigtige, og så bliver de dræbt, men det er ret hurtigt overstået. Så er der selvfølgelig nogle særlige dyr, som har det særligt slemt med, hvad mennesker gør ved dem, med forsøgsdyr og sådan nogle ting. Men alt i alt, så har dyrene det egentlig rimelig godt. Og det er også noget, altså den tilværelse, vi engang har længtes efter, fordi vi var med af modsætningen. Så vi er blevet rigtig, rigtig gode til alle dyrerigets traditioner, alle de ting, som vikingerne havde som idealer, det ligger dybt inde i vores bevidsthed. Det kan vi simpelthen, men det er vi ikke særlig stolte af, fordi at nu har vi fået nok af det. Nu er vi ikke glade ved det længere. Jo. Nu har vi fået nye idealer. Se, hvis vi skal kigge på, hvad viljeføring er for noget, så tænker jeg, at man skal kigge på, hvad det starter med. Det starter med længsel. Så er det den her Tuborg-reklame, og den synes jeg egentlig... Jeg kunne ikke finde et billede, der viste det bedre. Men han ser bestemt meget tørstig ud. Det behøver jo ikke at være... Nu er det jo Tuborg, der har lavet reklamen, så er det jo fordi, at det er meningen, at man skal drikke noget Tuborg. Det kunne også være, at det var bedre at drikke noget vand. Og der er vi så inde i en anden ting, fordi at det der med at føre sin vilje, der er det også en god ting, at man ikke bliver lader sig distrahere af reklamer og alle mulige propaganda og sådan nogle ting. Reklamen, den vil jo gerne have os til at købe de varer, som de nu sælger. Og det kan jo være øl og spiritus, og det kan være kage og slik, og det kan være alle mulige sunde ting. Og det vil de jo tit godt sælge som noget, som er godt for os. Og det kan være noget faktisk, mange de siger, at jeg lader mig ikke påvirke af reklamerne.
Men i virkeligheden kan man godt blive påvirket af dilemmaerne uden rigtig at være klar over det. Fordi rent psykologisk, at man, så ser man måske et billede af nogle sodavand, og så står der nu foråret på vej. Og så keder man foråret sammen med sodavand, og nej, ja, det er jo også hyggeligt med sodavand og forår. Og sådan hele vejen igennem, så forsøger man jo at få folk til at købe alle mulige produkter. Vi har jo også en indbygget trang i, at vi synes, at det smager godt, hvis nogle ting er fede eller søde, eller begge dele. Det er ikke særlig sundt, men det har vi en trang til, sådan instinktivt. Og samtidig har vi så en industri, som appellerer til, at vi giver efter for den fristelse til på mange måder at leve usundt. Og der er det igen, at hvis vi skal selv have herredømmet over vores vilje, så skal vi træne os op i at gennemskue alle de her interesser, alle de kræfter, der er interesseret i at manipulere med os, og få os til at give efter for fristelser, som vi egentlig ikke gavner os. Se, vi skal se på fundamentet for viljeføring. Og det er simpelthen bevidstheden. Og Martinus beskriver jo, at alt er bevidsthed. Naturvidenskaben er jo tilbøjelig til at sige, at det hele er en mekanisk maskine. Men der er i virkeligheden ikke noget, jo der er noget, der er mekanisk, men det, der er mekanisk, det udspringer fra bevidsthed. Alt er i virkeligheden bevidsthed. Alt er i virkeligheden et samvær med Gud. Men det er ikke sikkert, at vi er bevidst om, at alt, hvad vi kommer ud for, det er samvær med Gud, men det bliver vi på et tidspunkt. Og selvom vi ikke er bevidst om det, så er det stadigvæk kommunikation med Gud, der foregår hele tiden. Så derfor er det nok værd at undersøge, hvad sker der i mig, hvad sker der i mit samvær med andre om mit liv i verden, fordi det fortæller mig en hel masse om noget Gud prøver at fortælle mig, hvad det er. Og Martinus beskriver jo her, altså det er symbol nummer 6, som han har kaldt det levende væsen 1. Bevidsthed, hvad enten det er Guds bevidsthed, eller hvilken som helst anden bevidsthed, så er det et trænet princip. Altså vores evighed, altså vores evige væsen, kan beskrives som en skaber, som han kalder X1. En skabeevne, som han kalder X2. Og det skabte. Nu er jeg spændt det omskabte, fordi at der har aldrig været noget tidspunkt, hvor der ikke var noget, der var skabt. Så i virkeligheden er vi evigt i gang med en omskabelse. Og Martinus bare kalde det skabte, fordi for ellers gør det svært og højst nødvendigt. Men vi skaber altså ting i tid og rum. Men det er på baggrund af, at vi her, vores væsenskerne heroppe, den er uden for tid og rum. Og X3-området her, den er sådan set også uden for tid og rum, men hvor vi skaber i tid og rum. Vi skaber en oplevelse af at eksistere i tid og rum, men det er i virkeligheden med vores væsen, som er uden for tid og rum. Så vi kan sige, at vi eksisterer hele tiden uden for tid og rum og i tid og rum samtidig i al evighed. Og hvad betyder det så for viljen? Ja, hvis vi skal kigge på viljen, så skal vi kigge på de viljeførende kræfter. Fordi de viljeførende kræfter, det er dem, der har rigtig meget at gøre med, hvad vi kan bruge viljen til. De viljeførende kræfter, det kan man også kalde talenter, det kalder Martinus også for talenter. Og man kan også kalde det vaner. Og vi skal lige her se, hvordan de skabes og hvordan de opbevares. Se, det starter med, at man har en længsel. Man har en længsel efter noget, man interesserer sig for. Det kan være, at man bliver interesseret i at vil lære at spille klaver. Og så begynder man måske at studere teoretisk nogen, der spiller klaver. Hvis der måske er nogen, der kan fortælle en noget om det, eller man lytter til nogen, der spiller klaver eller sådan noget der. Det kan også være, at man begynder at interessere sig for åndsvidenskab, og man læser, hvad Martinus har skrevet om det. Næste trin, det er så B-viden, som Martinus kalder det, hvor man begynder at øve sig i at omforme den her teori, man har læst sig til. Den begynder man så at træne sig op i.
Og hvis det nu er klaverspillet, så sætter man sig hen til klaveret, og har måske en klaverlærer, som kan hjælpe en på vej. Og så går der jo rigtig lang tid, medmindre man har øvet sig tidligere liv. Men i løbet af, jeg tror det er en tre liv eller sådan noget, det skal jeg ikke sige med sikkerhed, men der bliver man altså genialt god til det. Så bliver det til det, Martinus kalder C-viden. Det bliver, man bliver geni på det område. Det bliver til en automatfunktion, altså noget, der simpelthen sidder på ryggraden, som kører sig selv. Og det ligger heroppe i X2, i selve skabeevnen. Martinus kalder det skæbne elementet, fordi at de talenter, vi har, det er grundlaget for vores skæbne. Og det, der er rigtig fikst ved det her, det er jo, at Martinus kalder det også overbevidstheden her, X1 og X2, det kalder han overbevidstheden, som jo er hinsides tid og rum. Og derfor så kan vi tage det med. Det overlever en fysisk død, så vi tager det med til næste liv. Så hvis man nu ved, at man ikke skal leve så længe endnu, fordi man er gammel, eller man er syg, eller sådan et eller andet der, så tænker man, så er der ingen grund til at begynde at øve mig i at spille klaver, for det kan jeg jo ikke blive særlig god til. Men det kan man altså, fordi at så er næste liv, så vil man altså have noget af den træning fra det her liv med sig. Så hvis man har noget, man gerne vil være god til, jamen, så kan man bare gå i gang, uanset hvor gammel man er, uanset hvilken situation, altså hvis man eller vil og mærke, kan gøre det. Man får det med i næste liv, så bliver det nemmere at lære der. Se, når man skal bruge sin vilje, så er det jo vigtigt at vide, hvad kan den egentlig bruges til, og hvor fri er den egentlig. Og har vi overhovedet en fri vilje, må man også sige. Først og fremmest, så er det jo altså kun det timelige, man kan påvirke med viljen. Det er alt det, der er skabt. Så vi kan altså ikke begynde, hvis nu man vil lave de evige love om, det kan man altså ikke. Eller hvis nu man går jo fra udviklingstrin til udviklingstrin i nogle hårfine trin, og man skal dem alle sammen igennem, så hvis man nu siger, at nu kunne jeg egentlig godt tænke mig at springe 10 trin over, så hvis jeg sætter viljen ind på det, det kan ikke lade sig gøre, fordi det er alt det, der har med det evige at gøre. Man kan ikke påvirke det evige i sagens natur. Man kan ikke springe udviklingstrin over, for eksempel. Og så er der en anden ting. Martinus har lavet sådan et symbol om det kosmiske spiralkredsløb, hvor man ser, at hver spiral består af 6 riger. Og når man så har været dem igennem, så går man en oktav op til 6 nye riger, og sådan foregår det i al evighed. Og som i det store, så i det små, så består alt i tilværelsen, det består af underkastet sådan nogle kredsløb. Små og store kredsløb, nogle er forestået på en brøkdel af et sekund, og andre de tager milliarder år og meget mere. Men der har vi jo altså, så er vi over ved, hvorfor at viljen skiftevis er fri og bundet. Fordi det er lidt ligesom, hvordan kunne man opleve at være et med Gud, hvordan kunne man opleve freden og lykken. Det kan man kun opleve ved og også at kunne opleve kontrasten. Og på samme måde, så er det også kun ved, at man kan opleve en ufri vilje, at man har prøvet det, at man kan opleve en fri vilje. Og hvad skal man sige, den bundne vilje, det er jo en konsekvens af, at selviskheden, den virker jo på sådan noget måde, at hvis jeg kan opnå nogle gode og noget behag på andres bekostning, så gør jeg det, fordi at når man er selvisk, og det er ens idealer, jamen, så har man ikke den store empati, der har man ikke rigtig noget af. Så man kan ikke rigtig mærke, at det gør ondt på andre. Altså, det ved man måske godt teoretisk, men man synes, det er jo mit behag er det vigtigste. De andre er ikke så vigtige, fordi det er mig, der kommer an på, at det er den stærkeste, der overlever. Og det vil så sige, så lever man på bekostning af andre. Og dermed så får de jo bundet deres vilje på den måde, man lever på, fordi de kan jo ikke udfolde sig lige så meget på grund af, at man selv gør andre mennesker til slaver i en eller anden grad. Og det er jo så det, der kommer igen som skæbne, at vi selv får bundet vores vilje. Og den måde, der får vi jo også de her lidelseserfaringer. Vi finder ud af, at når vi bliver frarøvet vores vilje, så er det ikke så sjovt at leve, når vi ikke kan det, vi gerne vil.
Og den her lidelseserfaring, den får vi også med fra liv til liv. Vi kan ikke huske, normalt kan vi ikke huske, hvad vi har lidt i tidligere liv, men vi får udviklet den humane evne. Evne til at føle med andre mennesker. Hvis man har haft en kræftsygdom i et tidligere liv, og man så i et nyt liv møder nogen, der har kræft, så kan man dybt føle sig ind i, hvordan det må være at have kræft. Hvis man derimod aldrig har haft kræft, så kan man sige, at det er der noget pjat. Nogen, der lige tager det lidt sammen. Sådan er det jo, hvis man har meget lidt empati, så forstår man det ikke. Så synes man jo, at det er noget pjat. Så det er jo i virkeligheden, fordi at det er jo fordi, man har fået alle de her lidelseserfaringer. Hvorfor har man fået det? Jamen det er fordi, man selv har været der på et tidspunkt, at man selv har følt, at det var noget pjat, for ellers kunne man ikke få de her lidelser her. Men hvorfor har man synes, det var noget pjat? Jamen det var jo fordi, man levede i uvidenhed. Så der er ikke noget, man kan bebrejdes. Man kan ikke bebrejde nogen det, fordi man har levet i uvidenhed. Jamen var det så ikke bedre, hvis der ikke var nogen uvidenhed? Nej, det var det ikke, fordi uvidenhed er grundlaget for viden og visdommen. Og ikke bare det. Men uvidenhed er også en skøn. Man snakker også om begrebet lykkelig uvidenhed. Det har selvfølgelig flere betydninger. Men faktisk er det jo det, at når man er mæt af lyset, når man er mæt af uselviskheden, så er det jo vidunderligt at være den her viking og være det største dyr i junglen. Det er jo det, der er meget nydelse i, indtil man bliver træt af det, indtil man får alle de kedelige konsekvenser. Og egentlig har lært lektien, kan man sige. Så det er jo ret genialt, at der er utrolig meget velvære, både i lyset og i mørket. Så er der lige den passage, hvor vi siden befinder os, som tager nogle tusind år, hvor mørket kulminerer, altså mørket i form af lidelseserfaringer. Og der er det jo barsk. Det er meget barsk der. Men altså, det kommer vi jo over. Og når vi er kommet over det, så vi overlever jo alting, og så kan vi jo lige pludselig, når lidelserne er overstået, så gør det jo ikke ondt mere. Men hvad har det så efterladt sig? Det har efterladt sig en meget dyb visdom, en meget dyb empatifølelse, en meget dyb kærlighedsevne. Så der er det jo ligesom en slags kosmisk fødsel, og det er jo også det, han kalder det. Martinus, han kalder jo det den store fødsel. Og det er jo det her med, at hvor mænd og en kvinde er gravid efter 9 måneder, jamen, så er det jo alle de smerter, der er forbundet, koncentreret på det område. Men den store fødsel, det er jo alle de smerter, vi har haft i hele dyreriget i år, alle de årtusinder af år, hvor vi har levet med smerter og torturer og alverdens krige og psykisk og fysisk vold og alverdens ting og sager. Så det, der sker, det er jo altså i dyreriget, hvor vi kommer fra, der binder man sin vilje med sin egen vilje. Og det er jo så fordi, at man lever selvisk. Det er naturligt i dyreriget at leve selvisk. Det er først, når vi når til slutningen af dyreriget, hvor vi begynder at blive menneskelige, at det ikke er Guds vilje at leve selvisk. Og så vi har altså en masse vaner og talenter, selviske talenter, som ligger i vores bevidsthed, og som vi ofte er ubevidste om. Sider i vores psyke, som nok var vi ikke klar over. Men det er altså, ufri vilje er simpelthen et resultat af vores fri vilje. Det er fordi, vi har længtes efter at bruge fri viljen på en selvisk måde, hvilket fører til, at viljen bliver bundet. Så bliver man træt af det, og så længes man efter den frie vilje igen. Så det er hele tiden, alle sammen er drevet af længsel. Den bundne vilje fører til den frie vilje igen. Og så jeg skriver, at altså, den bundne vilje bekræfter den frie vilje. Ligesom selviskhed bekræfter uselviskhed. Det er selv opdaget. Pete Hein. Piet Hein har også skrevet lidt om viljen. Hvad er vilje og vilje til? Til at gøre, hvad man vil. Blot man højt passer på, kun at vilje, hvad man må. Nu skal jeg ikke kunne sige, hvad Piet Hein har ment med det grok her, men altså, det kan jo være, at,
han mener, at der er mange, der vil sige, det der må du ikke, når du vil nogle ting og så videre der. Det kunne være en ting af det, men det andet, det kunne også være simpelthen det kosmiske, at, at man gør det, som egentlig gavner en, altså at det, der er, hvis man er længes efter at leve en selvisk tilværelse, at man så vil de ting, som fører til en uselvisk tilværelse. Og i første omgang, så er det jo det der med at leve uselvisk, det er jo altså det er jo lidt ligesom at gå op ad bakke. Det er nemmere at gå ned ad bakke, det er mindre anstrengende at gå ned ad bakke, end at gå op ad bakke. Og det at leve uselvisk, det er jo egentlig, og i mange situationer, der er det at give afkald på noget af sit behag, for at hjælpe andre med at opleve noget behag. Det kan selvfølgelig også være et vældig behag i. Men derfor kan det jo være svært, fordi man kan jo godt sidde og, hvis man føler sig godt tilpas, og sige, ja, tolerance og uselviskhed, det er godt nok dejligt, og det har jeg lyst til. Men når så at der er nogen, der har brug for hjælp, og det arbejde, vi har brug for, det er måske hårdt og anstrengende, og ikke særlig behageligt eller hyggeligt eller sådan noget der, så kan det godt være, at man synes, at det overgår jeg ikke rigtigt alligevel. Og det er jo også en balancegang, fordi man skal jo heller ikke ødelægge sig selv på det, så det er jo et eller andet med at finde ud af med sig selv også, hvad er realistisk for mig, at jeg ikke sådan svinger noget ned over mig selv, men også kigger på, kunne jeg gøre det, kunne jeg give afkald på noget af min egen bekvemmelighed, hvis jeg på en eller anden måde kan gøre gavn. Se, hvad betinger viljen? Det er ens længsel, og det er drevet af sult- og mættelsesprincippet, som igen er et evigt princip, at man, det er ikke kun med mad, men det er med alting, at når man længes efter et eller andet, så har man sult efter det, og når man så får den sult tilfredsstillet, så på et eller andet tidspunkt, så er man midt. Og så længes man efter noget andet. Og det er jo egentlig det, der også er drivkraften bag ved viljen. Det er længslen, og så er det ens evner. A-viden, B-viden og C-viden. Og jeg har kaldt det teori, træning og talent. Fordi man først studerer det teoretisk, så øver man sig og øver sig og øver sig og øver sig. Det er måske heller ikke altid lige sjovt at øve sig, men en skøn dag, så er man blevet genialt god til det. Men det kan tage flere liv. Men det gør ikke så meget, jo, når man er evig. Det man kan først, hvad man vil, når man evner det. Og det er jo vigtigt, fordi der er også mange, der siger, jamen det kan ikke hjælpe noget, hvis du skal overvinde et eller andet, en dårlig vane og sådan noget. Det kan ikke hjælpe noget, du bruger viljestyrke der, fordi det er noget andet, noget der er på spil. Og det er jo både rigtigt og forkert. Fordi at man kan bestemt bruge viljestyrken, men man skal kende de der viljeførende kræfter, man skal kende sin bevidsthed, eller jo mere man kender de kosmiske analyser, jo mere man kender til principperne for viljeføring, jo mere kan man bruge viljen på den rigtige måde. Og det er jo det, at hvis du vil noget, som du ikke har evner til, jamen så kan du det jo godt, men ikke lige med det samme. Så hvis jeg nu vil være virtuos på klaver, og jeg aldrig har øvet på klaver, så er det måske noget, jeg kan om 3 eller 5 liv, men jeg kan jo ikke om 3 uger, for eksempel. Så det er jo også godt at vide, også at hvis man nogle gange kan synes, at det er mærkeligt. Jeg kan huske også med den der film om Mozart, at der er en anden pianist også, som han synes jo, at han er gammel, og Mozart er ung, og han har øvet sig hele sit liv, og alligevel erkender han, at han aldrig nogensinde bliver lige så god, som Mozart er i sin unge alder. Og det piner ham. Og det kan man jo så ud fra de kosmiske analyser se, om det er simpelthen, fordi Mozart, han har øvet sig til talent i tidligere liv, så han er født med det. Men som sagt, altså evnerne, vanerne, de skabes gennem længsel, vilje og træning. Og hvad er det så, der begrænser viljen? Jamen altså, vi har været lidt inde på det. Men altså, det kan være jo altså nogle eksisterende evner, der modarbejder det, du vil. Altså for eksempel evnen til hissighed.
hvis man gerne vil være fredelig, så kan man have en talent for at eksplodere. Og så kan det også være, at man har et talent for at kamuflere sig, altså et talent for uærlighed. Det er jo også rigtig smart i dyreriet, så er det vigtigt at kamuflere sig. Dels så man lærer lettere, hvis man er et angrebsdyr, så kan man nemmere angribe. Og hvis man er et byttedyr, så kan man nemmere skjule sig. Og sådan ude i samfundet, når man skal gøre sig karriere og så videre, så kan der også være en masse fiduser i og kan kamuflere sig og kan være uærlig. Men altså, den her uærlighed, det er noget, der er klogt at arbejde på at afvikle, fordi at den rammer også os selv. At den rammer ikke kun dem, vi udsætter for usandheder. Den giver altså os en ulykkelig tilværelse. Og altså, de her uærlige sider i vores bevidsthed, dem er vi tit ikke bevidst om. Så første trin, det er altså overhovedet at finde ud af, at de eksisterer. Tit vil vi også sige, jamen, prøv at se ham der, han er godt nok, jeg synes godt nok, han er uærlig. Og så bliver man måske harm over en anden person, der er uærlig. Det kan være, behøver det ikke at være, men det kan være, fordi man selv har noget uærlighed, som man ikke har erkendt. Hvis man derimod har kigget på sig selv og fundet ud af, der har jeg været uærlig, og der har jeg været uærlig, og uden at bebrejde sig det, men altså bare konstatere det og sige, jamen det var sådan, jeg var nødt til at være. Jamen så er det også nemmere ikke at blive harm over, hvis andre er det. Fordi i virkeligheden så, altså vi skal jo, hvis man kigger ud i verden, og der er tortur, og der er krig, og der er mishandling på alle måder, jamen der er jo ikke nogen, der er værre end andre i det evige perspektiv. Altså hvis vi ikke er lige så stride, så vil vi enten blive det, eller også har vi været det. Og man kan sige, at vi lever evigt, så vi vil uendelig mange gange have været stride, og vi vil uendelig mange gange i det evige liv blive stride. Og det vi skal frem til at forstå, det er jo den der, at det er en del af udviklingen. Men der er noget, der fører os videre, fordi vi bliver trætte af at være stride. Fordi at vi bliver bevidst om det, vi finder ud af, hvor meget lidelse det fører med sig, og hvor forfærdeligt det er. Men så er det jo ikke så forfærdeligt, fordi når vi får den visdom, at vi kan frigøre os frem, så er det jo fantastisk. Fordi at, hvad vil det egentlig sige, at være væsen, vores identitet er uden for tid og rum, vi er evigheden og uendeligheden. Det vil sige, at i princippet i livet i de højeste verdener, der kan vi bare tænke noget, så sker det. Altså, der er ikke nogen begrænsninger. Alt, hvad vi ønsker os, det sker ved tankens kraft. Nu er vi jo meget bundet til en masse ting, og vi kan være bundet til ting, vi er glade ved, så gør det ikke noget, men mange er jo bundet til ting, som de ikke kan lide, og som de synes er forfærdeligt. Hvad er meningen med det? Jamen, det er jo, at vi skal gøre os alle de erfaringer, så vi ikke laver de fejltagelser, der gør, at vi bliver bundet. Så bliver vi fri. Og til sidst bliver vi altså så fri, at vi kan materialisere ved tankens kraft. Der er ikke sygdom, der er ikke lidelse, der er ikke noget som helst. Der er kun kunst og videnskab. Man lever i det højeste lys for at gøre alt og alle glade. Martinus siger, at hvis vi vidste, hvor fantastisk det var at have kosmisk bevidsthed, så ville vi gøre alt, hvad vi kunne for udelukkende og sætte kursen ind med det. Så de her vaner, der modarbejder dig, det er resultatet af det, du tidligere har vildt. Jamen, det er jo lidt ligesom at være, altså, nu kan jeg ikke spise, men altså, det er et dårligt eksempel, men altså, nu kan jeg ikke spise mere, for jeg er mæt. Jamen, hvorfor er du mæt? Jamen, det er jo fordi, tidligere var du sulten, og så spiste du. Altså, i princippet er det jo ikke anderledes end det, at vi er tilbøjelige til at fordømme det, vi er mæt af, i stedet for at se, jamen, vi har jo ikke altid været mæt af det. Så dengang vi ikke var mætte af det, der gav det jo mening. Og det er også en anden ting, og det er jo ikke altid, vi kan gennemskue det, fordi på grund af uvidenheden, så kan vi ikke gennemskue, jamen du lyver for dig selv. Nå ja, det kan jeg se nu, men det kunne jeg ikke se dengang. Eller du gør din medmenneske ked af det, eller du gør dit mikrokosmos, dine celler ind i kroppen, du gør det, du gør det livet svært for dem. Nå ja, det er rigtigt, men det kunne jeg egentlig ikke se før. Så altså, det er jo først, når vi forstår det. Det kan også være, at vi læser det. Og så skriver Martinus noget om kærlighed til mikrokosmos. At der er også levende væsener, ligesom os i mikroskopisk størrelse inde i os. Vi er et univers, ligesom vi er et grund omkring os. Så det kan godt være, at man synes, at det er lige lovligt svært at forstå.
Altså, jeg kan ikke rigtig forstå, at der er sådan et univers inden i mig. Med, altså, det er ikke sikkert, at man kan forstå det. Og så er det jo også, så kan det også være svært at følge efter. Men altså, efterhånden, som man begynder at tænke, jamen, hvorfor gør det ondt? Hvorfor har jeg ondt i maven, eller hvor jeg nu har ondt inden? Jamen, så er man jo begyndt, når man begynder at lytte, så er, hvad er det, kroppen har brug for? Hvordan kunne jeg hjælpe kroppen til ikke at få ondt i maven? Og så kan man jo, så begynder man en samtale, også med sit mikrokosmos, kan man sige, at man begynder at fornemme, jamen, hvad er det, jeg har brug for? Man begynder at, i stedet for, at hvis man skal give motion, i stedet for at løbe et maraton og være den bedste af alle de andre, så nøjes med at blive bedre end sig selv, nøjes med at konkurrere med sig selv, og dyrke den motion, der er rar, i stedet for, at det skal være en eller anden krigsprojekt, hvor man skal være den bedste og vinde over alle andre. Men det er jo også, at man skal jo være træt af det. Der er nogen, der elsker konkurrence. Jamen, det er jo da fantastisk, og man kan bygge forretningsimperier og få det til at lykkes, så der er mange, der beundrer det og så videre. Og det er heller ingen grund til at se ned på, fordi det er det, der er lykken for dem, måske. Men så kan det også være, at de finder ud af, at jamen, så er der en masse, der er misundelige, og som vil tage det fra en, som man har opbygget. Og hvis man ikke selv er kommet til det hederlig vis, så det er man jo som hovedregel, ikke? Så vil man jo også kunne miste det hederlig vis. Så det er jo ikke et varigt. Det er jo ikke vej. Altså det er jo det er jo i virkeligheden noget, man har stjålet kosmisk set, mens at talenterne, jamen, dem har man altså, det er det ægte guld, dem har man altså slidt sig til, dem har man arbejdet sig til, og de er jo organisk inde i os selv. Dem kan man ikke gå ud og købe for nogle penge, man har vundet i lotto, eller som man har bedraget andre til, eller på anden vis, eller få foræret for den sags skyld. Så det er i virkeligheden det virkelige skatkammer, det er vores eget indre. Så i virkeligheden er det en selv, der er den eneste, altså hvis man kan holde op med, og det kan man på et tidspunkt, så kan man holde op med at modarbejde sig selv, det kan man jo starte på med det samme, når man finder ud af det, fordi alt andet i universet pakker os op. Der er mange, der tænker, at det her univers, det er nok fjendtligt, og sådan, og folk kan være fjendtlige, og man kan ikke stole på nogen, og så videre. Men i virkeligheden, så er det jo skæbne, som man selv har skabt. Så det er jo ens egen angst, det er ens egen forestilling om, at verden er ond. Men det er et fantasifoster. Altså, jeg findes der ikke ondskab, der findes masser af ondskab, men det er jo uvidenhed. Hvorfor skal jeg opleve den ondskab? Hvis jeg skal opleve den ondskab, så er det fordi, jeg ikke er færdig med den. Fordi jeg selv har skabt den, og fordi jeg selv skal afslutte den. Og hvordan skal jeg afslutte den? Det er ved at forstå den, og ved at forstå, at jamen, det er jo egentlig ikke rigtig ondt. Det er jo, folk handler i uvidenhed. Jeg handler selv i uvidenhed. Altså, at man tror, hvorfor skal jeg straffes så hårdt? Jamen, det skal jeg ikke. Der er ikke nogen, der bliver straffet. Der er ikke nogen lidelse, der er en straf. Det kan godt være, at man er optændt af straf, men det er jo igen et bedrag, at man tænker, at nu skal han straffes, og det har han rigtig godt af. Eller man tænker, at nu skal jeg straffes, og det er rigtig uretfærdigt. Men det er jo den her straffebevidsthed, det er jo også et bedrag. Fordi der er ikke nogen, der straffer. Altså det eneste, det er, at man kan straffe sig selv. Og hvorfor gør man det? Jamen det er jo uvidenhed. Men det er i virkeligheden ikke en straf. Det er, at man lærer at blive et fuldkommen menneske. Men det er ligesom Kristus, men det er ligesom Martinus. Og hvordan er Kristus og Martinus blevet så gode? Jamen det er fordi, de har været lige så... De har gjort alle de forfærdelige ting, alle de andre også har gjort, og mere til. For ellers var de jo ikke blevet færdige. Så altså... og der er det også det, man er tilbøjelig til at tænke, jamen helgen, det er en, der kun rummer godhed. Det er jo rigtigt nok, men det er jo på baggrund af, at den her helgen har praktiseret det modsatte i rigtig mange liv, ligesom han selv har. Så der er hverken nogen, der er bedre eller værre end andre. Så hvordan opbygger man talent for lykke? Ja, altså en ting, jeg tænker på, det er i hvert fald det der med at gå mekanisk frem. Altså tit, jeg tænker, at nu skal man følge en opskrift, og der er mange, der har en masse teknikker osv. der. Og så skal man gøre det og det. Men først og fremmest, så skal man jo, også at man læser Martinus, så tænker jeg, så skal jeg gøre det, så skal jeg være vegetar i en farm, eller hvad man nu skal være, så skal jeg tilgive alle. Men man skal jo først og fremmest mærke sig selv, hvor er jeg henne?
Og hvad er det, jeg skal i gang med? Hvad er rigtigt for mig? Altså, skal jeg holde op med at drikke kaffe, eller skal jeg drikke en ekstra kop kaffe? Eller? Altså, det er jo sådan i alle mulige ting. Altså, finde ud af, hvad er rigtigt for mig, og i hvilket tempo. Altså, i virkeligheden, så det kan jo godt være, at der er andre, hvis du er omgivet af meget vise mennesker, så kan det jo godt være, at de kender dit tempo, måske endda bedre end dig selv, men det er ikke hovedreglen. Hovedreglen er jo, hvordan skulle andre kende dit tempo bedre end dig? Altså, som hovedreglen må man sige, det er dig, der er den største ekspert på dit tempo. Og hvis ikke du selv kender dit tempo, jamen, så er det jo det, du skal øve dig i at kende. Og komme, for så har du mistet lidt af dig selv, altså at komme i kontakt med dig selv. Fordi hvis ikke du kender dig selv, så kan du heller ikke komme til at kende Gud, eller opleve udviklingen, altså komme fri fra alle de her besværligheder. Det siger, hvis det er rigtigt for at spise en bøf, så er det måske det bedste at gøre lige nu. Og hvorfor har jeg så skrevet, måske? Jamen det er fordi, at det skal du jo selv mærke efter. Altså jeg kan jo ikke sige, at det er rigtigt, og det er også rigtigt eller forkert. Det er også det, Martinus siger, for eksempel, han viser de uheldige konsekvenser ved rygning. Men det er jo ikke, fordi han fordømmer folk, der ryger, og som han siger, hvis de ryger, de er altså lige gode venner af den grund. Det er jo ikke noget personligt. Det er bare hans opgave ligesom at vise principperne, de evige principper, og hvad der fører til, altså hvad der fører til ubehag, og hvad der fører til lidelse, hvad der fører til velvære, glæde og frihed. Men det er jo ikke sikkert, at man er klar til det. Det kan også være, at man er klar til det, og det må man finde ud af selv. Så altså, man kan bede til Gud, og Martinus sagde, at jeg forstår ikke, folk tør leve uden at bede til Gud. Så det er en rigtig god idé. Det er den største magiske kraft, der findes, og man kan studere livets bog. Og der er også skrevet livets bog, fordi den rigtige livets bog, det er jo virkeligheden. Og så bøgerne, Martinus har skrevet, det er jo en beskrivelse af virkeligheden. Men vi kan både læse Martinus' bøger, hvilket jeg føler opfordrer til. Fordi det der med at høre andre fortælle om det, jamen, de kan jo have misforstået noget. Men hvis man læser Martinus, så ved man, hvad han skriver, så kommer man ud om alle de ting, andre har misforstået. Og i virkeligheden, så skal man jo fra teori til praksis, og det vil sige, at man skal hen og kigge på, hvordan kan jeg så bruge analyserne til at kigge på mig selv. Og det er jo et eller andet med at sige, hvad fungerer i mit liv, og hvad fungerer ikke i mit liv. Og hvad er det, jeg godt kunne tænke mig, hvad er det, jeg gerne vil være fri for, og hvad er det, der går ondt, og hvad er det, der går godt. Og så finde ud af, hvad handler alle de her ting om, og undersøge det, og finde ud af, skal jeg søge hjælp til, skal jeg bede en bøn, eller hvad skal jeg. Martinus siger, at man kan jo også optræne talent for skæbnemodtagelse. Og det er jo i virkeligheden også ved at forstå analysen, ved at forstå, at for eksempel, at når jeg får en smertefuld skæbne, så er det ikke fordi, at Gud eller en anden, eller djævlen, eller hvem det nu er, vil straffe mig. Så er det i virkeligheden fordi, at der er noget, jeg har brug for at lære. Der er noget, en erfaring, jeg skal gøre mig for at komme videre. Så altså, det er jo uselviskhed, sandhed og tilgivelse, det er jo nogle, man kan også sige, det er overskrifter, fordi hvad ligger der så i det? Og det er jo også noget, man må ind og finde ud af, hvem det siger at være uselvisk, hvem det siger at være sand, hvem vil det siger at være tilgivende. Se, altså, Martinus har lavet tre symboler om skæbne, hvordan skæbne fungerer. Og som hovedregel kan man sige, jamen altså, at man sender noget ud, og det kommer tilbage til en selv, og det er sådan det. Og så har han vist det på en anden måde her, hvor det her er fortiden, og det er fremtiden, og så sender man bølger afsted. Og så er der den glædelige syndernes forladelse, fordi hvis man sender en mørk skæbnebue ud, så kan den blive neutraliseret i samme grad, som man i mellemtiden har fortrudt det, man har gjort, og begyndt at gøre nogle gode ting, der modarbejder det her. Og igen ser man, at det er jo ikke et straffeprincip. Hvad vil det sige, at det bliver neutraliseret? Det vil bare sige, at det venter indtil en gang måske i et fremtidigt spiralkredsløb. Martinus snakker om det, man kalder græskarma. Når der bliver slået græs, så kan det være restkarma, drabskarma fra en tidligere
spiral. Men hvis vi skulle igennem alt det mørke, hvis vi skulle igennem alt det, som vi selv har udsat andre for, før vi kunne få kosmisk bevidsthed, så ville vi aldrig blive færdige med det. Så derfor så bliver det kortet af, og så bliver det overført til næste spiralomgang, kan man sige. Så igen, det er genialitet, det kommer, det smertelige, det kommer kun der, hvor vi har brug for det. Og hvad er så en dårlig vane? Vi har været lidt inde på det. Altså, en dårlig vane er faktisk også resultat af viljestyrke. Altså, det er, kræver lige så meget viljestyrke at opbygge en usund levevis, som det kræver en sund levevis. Det har man måske ikke tænkt så meget over, men altså, der skal rigtig skal en lang tid til, før man virkelig kan nedbryde sin sundhed. Hvis man har en enorm sundhed, så er der mange liv til. Men altså, det er jo i virkeligheden fordi, at i dyret, der er det hele jo på instinkt. Så der er det ikke så meget, der er det ikke så meget bevidst. Så der tænker vi ikke så meget over det. Men det er i virkeligheden fordi, man har ønsket det, man har ville det, da man var i de højeste verden, og så bliver man ned igen, altså man vil længes efter den fysiske verden igen, fordi den var kontrasten, det var den, der kunne give en velvære. Den dårlige vane, det var det, jeg sagde, den er ofte ubevidst, så det er noget, man skal bevidst gøre. Det kan være noget, der engang var en god vane, men som man nu bliver træt af. Og det er jo det her med, at jeg synes, at det er meget godt at forstå det, så har jeg brugt symbolerne mørke og lyse. Til ligesom at vise, jamen, altså når man bliver midt af mørket, midt af selvviskheden, så længes man efter lyset. Men den bliver man altså også på et tidspunkt, efter milliarder af år, der bliver man midt af uselviskheden, og så længes man altså efter mørket. For ligesom at sige, at så er det færdigt, det er mørket jo heller ikke, og Martinus kalder det jo også en guddommelig velsignelse. Og det er jo fordi, at det kun er, når man er midt af mørket, at det er forfærdeligt. Og at det jo har samtidig, selvom det er forfærdeligt, så har det jo altså den der visdomsskabelse. Det er fundamentet for hele kærligheden, for lyset. Og det kan også være en vane, som er skabt, fordi at du ikke vidste bedre. Ikke hvis du nu bygger en bro, men du ikke ved, hvordan man bygger en bro, og så falder broen sammen, jamen det var fordi du ikke vidste, hvordan man skulle bygge en bro. Altså, at hvis man ikke har den nødvendige viden, så vil det heller ikke gå, som man vil. Og hvordan skiller man sig af med dårlige vaner? Ja, de er jo blevet talenter, så, altså, og der er det jo sådan, det der ikke bliver brugt, det visner hen. Så man skal holde op med at bruge den dårlige vane. Og det gør man simpelthen ved først og fremmest, at man opdager, studerer og forstår den dårlige vane, for at finde ud af, hvad den egentlig laver af ulykker. Men også at have tilgivelsen med, forstå, at det bygger på uvidenhed. Altså, det er uundgåelige præmisser i den egentlige tilværelse. Og så vigtigt, at man opbygger en ny vane. For man kan ikke sådan lige direkte demontere den dårlige vane, men man kan opbygge en ny vane, der går i stedet for den gamle. Og så kan man bede om hjælp til det. Og så er vi tålmodig. Ting tager tid, og gode ting tager lang tid. Og så havde jeg en lærer, der sagde, at tid er penge, og lang tid er mange penge, så lad være med at skynde dig. Se, så har jeg jo taget et konkret eksempel, og det var sådan inspireret af mig selv, fordi jeg tænkte, at jeg godt tale mig lidt, og hvordan gør man egentlig det? Og først og fremmest, så skal man jo finde ud af, om det er det, om man ønsker det. Hvis man ikke ønsker det, så sker der ikke noget. Jo, det kan da så ske ved et uheld, hvis man bliver syg eller sådan noget der, men ellers. Så skal man finde ud af, at fordelene ved at tabe sig er de større, end at lade være med at tabe sig. Og så, hvis det viser sig, at... Ej, jeg tror lige, at jeg lukker sig. Nej. Den er færdig. Den er færdig. Jamen, jeg synes, det er tit, der kommer noget lyd ud. Okay. Nej, så er det. En busperson.
godt. Se, hvis man har, nu har fundet ud af, at der er nogle fordele, som er større end at være eller være, så er det dem, man skal minde sig om, når det er svært, når man synes, at nu er fristet til at holde over i de gamle vaner igen. Og minde sig selv om de her fordele. Og så skal man også gøre sig klar, at hvad er fordelen ved den gamle vane? Jamen er der nogen fordele ved det? Jamen det er der da. Ellers vil man da ikke have den jo. Altså, når man har en vane, så er det fordi, at der er nogle fordele ved det som hovedregel. Ikke? Og det kan jo være, at hvis man spiser usundt, at det giver et umiddelbart velvære og en god smag. Men så kan man tænke, jeg hørte en i fjernsynet, som sagde, at når du spiser en masse usundt, det kan jo godt give et velvære lige nu, men det svarer til, at du sætter kroppen til at lave et maratonløb. Så kan man til at tænke på, at det var egentlig et godt billede. Fordi igen det der med, at man ikke bare tænker, det er lækkert det der, men har jeg lyst til at udsætte min mikrokosmos for det. Og det er jo, der kan man jo igen se, der er man meget nært forbundet med sin mikrokosmos og sig selv, at man siger, at vi er et med hinanden alle sammen. Men det gælder jo meget, meget tydeligt, det ses meget tydeligt, fordi når man udsætter sin krop, som sin mikroorganismer, for besvær, så får man jo også selv besvær. Og når man udsætter sine mikroorganismer for sundhed, så får man jo også selv sundhed tilbage. Så er det jo også, altså find den der strategi, indtag færre kalorier, det kan man sige, det er banalt. Men alligevel, så er der mange, har jeg mærke til, der siger, at den allerbedste måde, hvis man vil tabe sig, det er, at man dyrker en masse motion. Men det er en måde, man kan tabe sig på, men det er ikke den allerbedste måde. Man kan i stedet for, hvis man kan indtage færre kalorier, så behøver man ikke til stadigvæk godt at dyrke motion. Men man behøver ikke særlig meget motion, men hvis man derimod indtager for mange kalorier, så skal man motionere rigtig, rigtig meget for at tabe sig. Og så finde ud af, om det er muligt, at den nye vane kan give tilsvarende fordele. Og så, der kan jo også være psykologiske grunde til for høj vægt, og der kan være sygdom, der kan være mange forskellige ting, som man skal... Jeg hørte en, der sagde, at hun spiste ikke kun, når hun var sulten, hun spiste jo også, fordi hvis hun var ked af det. Men så er det jo ikke nok at sige, at man skal bare være opmærksom på at spise mindre, fordi så skal man jo også kigge på, jamen, hvordan kan jeg så... hvordan kan jeg forholde mig til den kedelighed på en mere gavnlig måde? Og så igen det der med altså den dårlige vane at forstå, at det er uvidenhed eller mættelse. Det er altså ikke noget, man sådan skal bebrejde sig selv. Og så nogle de går på sådan en slankekur, og den synes de er forfærdelig, og så glæder de sig til slankekuren er overstået. Og måske får de tabt en hel masse kilo på den der slankekur. Men de tager det typisk på igen jo, og det er jo fordi, de får en erindring om, at måden, man tager sig på, det er at være for en forfærdelig kur. Så der får man jo kædet sammen, at det der med at tabe i vægt, det er ikke noget særligt rart. Så derfor skal man jo hellere se på, at man er på en åndelig, kærlig udviklingsrejse. Det skal ikke være sådan noget mekanisk, det må jeg ikke. Jeg må det hele. Så skal man sige, hvordan kan jeg spise mindre, hvis jeg er det, jeg har brug for at spise sundere, hvis det er det, jeg har brug for, uden at det er at føles som tyranni, uden det føles som straf, men at det faktisk kan føles som, det er jo egentlig dejligt. Det er jo egentlig, det kan også være, at man er nogle gange, at man sidder bevidstløs, men ikke rigtig opmærksom, så man sidder og skovler i sig, uden egentlig at finde ud af, at det er egentlig ikke rart mere. Så kan det være, det var da egentlig rart, jeg kan jo nøjes med at spise. Men mindre jeg er ikke forpligtet til at følge den vane, der hedder at spise alt for meget. Og så altså tålmodighed. Altså, nogle gange er man tilbøjelig til at sige, at der skal være resultater i en vældig fart. Men at man ligesom siger, at det må jo komme i det tempo, som nu er realistisk og som er sundt. Og især hvis tilbagefald, når man synes, nu faldt jeg i igen. Så kan man være tilbøjelig til at sige, og så kan det hele også være lige meget. Og så føler man, at jeg har da heller ingen viljestyrke. Og det fik jeg jo bekræftet, fordi det lykkedes godt nok, men så faldt jeg i. Og så har man egentlig på en måde suggereret sig selv til at tro, at man ikke har nogen viljestyrke.
fordi at man egentlig bare er hård ved sig selv, man straffer sig selv og hopper tilbage til de gamle vaner og siger...